Forklar mig noget. Altså det vi tester her, det er, hvordan det er, at solens energi har indflydelse på vandets temperatur. Så hvis du holder den der kørende, så kan jeg vise den herovre. Som I kan se her, hvis jeg tænder på vandet, så kan jeg holde øje med vandets temperatur. Se på den der sol kørende. Og som I så kan se, så vil den automatisk stige eller falde, fordi at solens energi har meget indflydelse på det her. Det er sådan det, jeg har forstået indtil videre. Og cirka tryk, det er 2 sekunder, man skal vise på. Det virker meget bedre, når det står. Altså, eksperimentariet bruger disse lamper til at lyse på disse solceller for at få enten vandhanerne eller musikanlægget lige derovre. Eller afspille. Stille og roligt. Fordi at solens energi... Ja, Sepp, op nu den sol! Sepp! Ja, tak! Kom nu, squat. Godt, fint. Den der, den falder, og den der, den... Jeg gør den. Den steg før, den falder den der falder også. Jeg ved ikke hvorfor, jeg kunne egentlig stige, hvis det kommer. Altså selve reaktionen, når det er, vi fjerner solenergien. Så man kan se, så stiger den stille og roligt, eller falder. Jeg ved ikke sikkert det her.